Hej, jeg hedder Toge Binser, og jeg er administrerende direktør i DOSAS. Det har jeg været siden marts 2024. Jeg har i løbet af 2024 sammen med hele DOSAS-teamet lavet en ny strategi, som jeg glæder mig helt vildt meget til at fortælle jer lidt om. Vi har brugt virkelig meget tid. Vi har analyseret en masse data. Vi har talt med en masse interessenter og kunder. Så nu føler vi, at vi sidder med en enormt gennemarbejdet strategi, som vi er rigtig stolte af. Et af elementerne i strategien, det hedder kunden i centrum. Derfor så vil jeg også prøve at fortælle om strategien ud fra netop jer kunder, og hvordan I kommer til at opleve den her strategi. Det vil jeg gøre ved at fortælle om 3 forskellige typer kunder. Den første værende familie eller enkeltpersoner hjemmet. Det andet værende dem, der bor i et satellitområde. Qaanaaq, Savissivik, Tasiilaq, Qaqortoormiit osv. Og det tredje område er, hvis man er en erhvervskunde. Så jeg vil prøve at fortælle om strategien ud fra de 3 segmenter. Hvis jeg starter på familie og individerne, så kan man sige, at noget af det, vi har hørt fra jer, der betyder allermest, det er, at vores produkter virker. Så om det er internettet hjemme, om det er mobilen, eller om det er vores postforsendelser, så er det allervigtigste, at de virker. At det er stabilt, det er nemt, og det er velfungerende. Så det har vi selvfølgelig taget til os, og det bliver et af de helt store fokusområder. Og hvad er det så, vi gør konkret? Noget af det, vi gør, som kommer til at koste en masse penge og en masse tid fra vores dygtige kolleger her i DOSAS, det er, at vi skal have anlagt et nyt søgekabel, der går fra Qaqortoq til Asiat og videre ind til Ilulissat. Hvorfor gør det produkterne bedre og mere stabile? Jamen det gør det, fordi vi har jo tidligere, blandt andet i 2019, set nogle brud, der gjorde, at produkterne virkelig ikke virkede gennem lange perioder. Vi har derfor fået lavet nogle analyser, der viser, at lige præcis den føring af kablet, som vi taler om her, vil give os en sikkerhed for, at internettrafikken vil kunne køre, og jeres produkter vil virke hjemme i stuerne og på mobilerne. Også når vi har nogle brud. Så det er et meget, meget vigtigt område for os, som vi vil bruge en masse tid og energi og penge på. Vi vil også skrue på både hastighed og priser. Så kan man sige, at skrue kan være op og ned, men det vi håber er jo, at vi skruer op for hastigheder og måske ned for priser, især på de højeste hastigheder af produkterne. Og det sidste element, jeg vil sige nu om, det er også det forøgede sikkerhed, hvor i den tid, vi lever i, der ved vi, at cybersikkerhed, sikkerheden af vores internetadfærd, og når vi bruger vores telekomprodukter, så er sikkerhed rigtig vigtigt, og derfor er det også et fokusområde for os. Så hvad betyder det konkret? Jamen det betyder, at når du bruger vores produkter og løsninger i hverdagen, så skal det være stabilt, og det skal være sikkert, så du kan have et trygt digitalt liv. Det betyder også, at du skal opleve mere værdi for pengene. Det vil sige, at vores produkter skal virke, hastighederne skal være højere, og du skal også kunne have råd til vores produkter. For at være lidt mere konkret, så går vi efter, at man som minimum gerne skal kunne få 30 megabit. Det dækker en del familiebehov i dag. Langt de fleste vil kunne få 100 megabit, og så i alle søgekabelbyer vil vi gerne gå op og ramme 300 megabit, som skulle være rigeligt til alle behov. Så det er nogle af de ting, vi kommer til at gøre for familier og individer. Hvis man så kigger på satellitområdet, og det har egentlig været noget af det, der har ligget mig selv allermest på sinde, og et kæmpe fokus i den her proces, fordi vi ved godt, at det vi leverer i satellitområdet i dag, det er godt nok. Det ved vi, og det er vi rigtig kede af. Vores overordnede mål, det er, at jer, der lever i satellitzonen, I skal kunne bruge vores produkter og løsninger og have et digitalt liv, ligesom enhver anden familie andre steder i verden. Og det vil vi gå langt for at løse. Måden, vi vil gøre det, det er, at vi vil indgå satellitpartnerskaber. I den forgangne strategiperiode har vi gjort det med Hispasat. Vi har gang i nye forhandlinger og nye mulige partnerskaber. Så vi håber at kunne få skruet op for nogle hastigheder og sikre nogle produkter, der gør, at I kan have et almindeligt digitalt liv, ligesom så mange andre mennesker i verden. Så det håber vi rigtig meget at nå i mål med. Vi har i hvert fald lagt en meget ambitiøs plan omkring det. Hvis jeg så går til det sidste segment, erhvervssegmentet, der har vi også talt med mange af jer, og vi har hørt, at det, der fylder allermest, det er sikkerhed og det er stabilitet. Derfor så kommer vi til at have et kæmpe fokus på sikkerhed, hvor vi vil følge de højeste internationale standarder, der er, og gå efter de certificeringer, der ligger der.
Vi kommer også til at udvikle nye produkter inden for sikkerhedsområdet, så vi i højere grad kan hjælpe jer med, at der er styr på sikkerheden. Vi kommer i det hele taget til at lave en ny produktportfølje, der i højere grad er tilpasset til erhvervslivets behov, så I i højere grad ser, at det vi leverer også harmonerer med det, I har brug for i jeres virksomhed. Så vil vi også meget gerne opnå en bedre kontakt med vores erhvervskunder. Så derfor så vil vi gennemgå en større erhvervstransformation, hvor det skal være nemmere at kunne få fat i os og kunne få support fra os på den ene side, samtidig med, at der skal være et nyt selvbetjeningsunivers for alle dem, der hellere vil betjene sig selv og er vant til at bruge det, og selvfølgelig også altid gerne en kombination. Men derfor er det egentlig på erhvervsområdet et både og. Vi skal være nemme at komme i kontakt med og få support fra, men det skal også være nemt at kunne supportere sig selv. Så det var erhvervsområdet. Jeg håber, at jeg har kastet lidt lys over på de her 3 forskellige kundeområder. Hvad er det, I kommer til at kunne opleve i vores nye strategi? Jeg glæder mig til sammen med resten af DOSAS at føre det ud i livet. Strategi er jo kan være et lidt fluffy begreb. Hvad betyder det egentlig? Og jeg vil sige, det vigtigste for os i DOSAS, det er, at vores strategi betyder, at I alle sammen får en bedre hverdag. En hverdag, hvor vores produkter virker, hvor vi kan efterkomme de behov, I har, og hvor I synes, vi er nemme at få fat i og tale med. Forhåbentlig så tænker I jo ikke så meget på os i det daglige, fordi hvis I gør, så er det jo ofte, fordi noget ikke virker. Så målet er ikke, at I skal sidde og tænke på DOSAS hver dag. Til gengæld håber vi rigtig meget, at I vil tænke på os, når vi ses til vores store events, om det er til DOSAS Stafetti, eller til Kulturnatten, eller Neofik, eller hvad det måtte være. Så håber vi selvfølgelig, at vi kommer til at se jer der, og ikke mindst til vores 100-års fødselsdag, som vi glæder os rigtig meget til at fejre her i september i år. Til sidst så vil jeg sige tusind tak til alle de dedikerede DOSAS-medarbejdere, der har knoklet igennem 2024. Ikke mindst for at afslutte den strategi, vi har været i gang med indtil nu, men i allerhøjeste grad også med at klargøre den strategi, jeg lige har fortalt om. Der ligger oceaner af arbejde og analyse i, at vi har kunnet lave den strategi, vi har. Den består af 80 initiativer. Jeg har valgt at forsimple det meget i mine 3 kundefortællinger for at prøve at gøre det så relevant som muligt. Men der ligger en masse i det, og vi kommer til at folde det ud undervejs. Håber, at det gav mening. Glæder mig til at folde det ud for jer, og have en rigtig god dag.